Så venter jeg andre, så kommer der lavet håndtag, så siger hun ned. Hvor tager du? Jeg kunne klatre op med pæl af, så stille op top. Skal man op og sidde på, eller Johannes? Johannes? Skal du bare svømme der og kigge op på det? Nej, det er sjovt, når man står og kigger op på, så ser du, når man står og svinger. Overhovedet ikke. Det er godt frem med loven, det her væk. Jeg skal også det er sjovt, hvis man kommer ind op på det. Nej, jeg giver du meget gas. Skal man stå op på den lige foran? Han vejer altså. Skal vi have givet en ekstra hånd? Bare jeg skal derop, hvor han er nu, så jeg vil... Jeg er lost nu, hvis det er. Hjælp ham op med fingeren. Så skal han nok komme op. Kan vi nå på tryet? Det ser godt ud, det der. Der er lige et stykke nu. Du er halvvejs. Er det hårdt i armerne, eller hvad? Du holder lidt af pæl igen, ikke? Kraftedeme hårdt at være sådan en tung krokodille. Hvor har fanden han fået den? Gag en gimmick. Ja, inden for internet. Jamen for det der gag og gimmick er ikke sådan en gimmick, eller hvad fanden det hedder. Nej, vi skal jo snart til. Ja, du var snart ved at være der. Og kæft, den gynger. Fuck, det er sygt ud i. Ja, stolpen splinter der, det er i bunden. Op på knæ. Op på knæ. Sådan der, ja. Kæft den gynger. Drejer du rundt. Så laver du lige salse for os. Kæft du højt op, mand. Op og stå. Nej, det skal jeg ikke, det skal jeg ikke. Ja, gør det! Bare det står her, det kilder penge nok. Hold kæft du højt op. Er det fint nok med balance? Ja, det går faktisk rimelig godt. Det er rigtig godt. Kan du se den trapez foran dig? Den hopper du over i. Åh, slap af, mand. Slap sgu da af, mand. Det skal... Wow. Filmer du? Ja, jeg filmer. Det er fandme godt. Du slipper, når du vil ned. Hvad siger du? Du slipper, når du vil ned. Du skal bare slippe, når du ikke gider mere. Det er sat nemme i orden, det der. Fy for satan! Nej, næsten. Nej, det er slet. Hold kæft, det er dig, Peter Peter. Hen til den der trapez der. Slap sgu da helt af, mand. Det var det med fede. Det ser pænt hårdt ud. Sejt good. Ej, det er fandme... Det er kraftedeme i orden, det der. Jo, det er lige usygt, det der. Fuck, det er så fedt ud, mand. Bunden her, før jeg skal det der. Satan, mand. Ej, det var det med i orden. Vi er bare lige snakke med dig, man. Så skider jeg vokser. Der var næste kælling, der skal til. Lad mig prøve.